den alder, hvor jeg er nødt til at sidde ned, når jeg skal stå op i 5 minutter. Ja, ved I hvad? Trænger I ikke til lidt ro? Lidt stillhed? Er det okay? Jeg har fået rigtig mange gode ord, men nu trænger jeg til lidt ro. Så ved I hvad? Prøv lige at rette jer lidt op i stolen. Plant jeres fødder sådan godt i gulvet. Så læg jeres hænder på knæene. Og så luk øjnene. Prøv at tage 2 dybe åndedrag. Så prøv nu at mærke jeres højre arm. Måske kan I mærke en varme eller en sansning, en følelse. Hvis I ikke kan mærke noget, så bare tænk på jeres højre arm. Prøv at mærke jeres højre skulder. Prøv at mærke jeres højre side af overkroppen. Mærk jeres hofte. Og mærk jeres højre ben. Prøv nu at mærke højre fod. Mærk så jeres venstre arm. Mærk jeres venstre skulder. Prøv at mærke venstre side af jeres overkrop. Mærk jeres hofte og jeres venstre ben. Prøv at mærke jeres venstre fod. Prøv så at mærke jeres skulderblade. Prøv at mærke brystkassen og jeres mave. Prøv at mærke jeres bækkenbund. Mærk så ryggen. Prøv at mærke jeres nakke. Mærk så toppen af hovedet. Mærk panden. Prøv at mærke jeres tændinger. Og jeres ører. Prøv at mærke jeres øjne. Og prøv at mærke mellemrummet mellem jeres øjne. Prøv at fornemme jeres ansigt. Og jeres læbe. Prøv at mærke ganen og svælget. Prøv at mærke jeres hals som et hulrør, hvor luften ubesværet går ind og ud. Mærk så jeres brystrum. Og mærk jeres maverum. Prøv nu at mærke hele jeres kropsrum. Det er tomt. Det er helt stille. Prøv bare at være opmærksom på alt, hvad der dukker frem. Måske en lille spænding, eller smerte, eller en fornemmelse. Ikke gør noget ved den, bare mærk, hvad der nu er. Prøv så at mærke lyden i rummet her. Prøv at lytte. Du skal ikke analysere eller tænke over den, bare lyt. Måske kan I også blive opmærksom på lyde uden for rummet. Og når I er klar, så kan I stille og roligt åbne øjnene. Jeg håber, I fandt et øjebliks ro, hvor de 5 minutter snart gået. Jeg tror på, at ro, det er vej til balance, til at nyde livet, til at finde mening i livet. Også klare livet, når man er til at være drukne eller bange.
Jeg tror, ro og opmærksomhed er noget, vi skal lede lidt efter. Så jeg håber, I har fundet lidt ro i dag. Og husk, at ro er altid her, og det er aldrig der. Tak skal I have.